Har du mange irriterende fluer i din stald? Så tegn et abonnement på Gyllefluer fra Miljøfluen. Gyllefluerne leveres med posten direkte til stalden. Alt du skal gøre, er at tilføre gyllefluerne til dit staldmiljø hver 6. til 8. uge og lad dem arbejde for dig. Gyllefluer er naturlige fjender af de irriterende stuefluer og stikfluer. Stuefluer og stikfluer formerer sig i gyllen under spalterne i gulvet, og det er her, de bør bekæmpes, før de kommer op i stalden. Åbn posen med gyllefluerne og sæt den op i en beholder uden for dyrenes rækkevidde. Fra den åbne pose flyver gyllefluerne selv ud, i takt med at de klækker fra deres pupper. De søger selv ned i gyllen under spaltegulvet. Her lægger de æg, der bliver til rålarver. Gyllefluens rålarver finder frem til andre fluers larver og spiser dem, før de bliver til rigtige fluer, der flyver op i stalden. Med gyllefluelarver under dit spaltegulv kan du gå en fluefri sommer i møde. Lær mere på www.miljøfluen.dk.